Og nu tager vi til Banda Aceh på Sumatra i Indonesien, hvor Beredskabsstyrelsen blev indsat umiddelbart efter tsunamien. En af opgaverne var at skaffe rent drikkevand til den nødlidende befolkning. I forbindelse med tsunamien i Asien har Beredskabsstyrelsen og Forsvaret i samarbejde opstillet omkring 40 drikkevandsanlæg. Ja, du står og tjekker, Jan. Jeg prøver bare lige at køre en start og en stop af den, bare lige for at tjekke, at den kører ordentligt op i tryk. Hvor meget vand kan du lave herude? Jeg kan lave, med de her to anlæg kan jeg lave ca. 1500 liter i timen, når det kører fuld tryk. Nej, næsten fuld tryk. Vi skal passe lidt på med varmen hernede også, at det ikke bliver for varmt. Drikkevandsanlæg er små vandværker, der kan rense beskidt vand, der bliver så rent, at det kan drikkes. Og drikkevand er der et akut behov for i forbindelse med store naturkatastrofer. Her er vi i en lejr i Banda Aceh i Indonesien, hvor Beredskabsstyrelsen Midtjylland har sat drikkevandsanlæg op. Anlægget fungerer kort på den måde, at der pumpes vand op fra en flod, en sø eller sågar havvand. Vand ledes gennem nogle filtre, som fjerner større partikler. Herefter ledes vandet gennem et kulfilter, der fjerner kemikalier, såsom klor, pesticider og meget andet. Herfra løber vandet gennem et osmosefilter, som fjerner salte og bakterier. Og endelig så bliver vandet belyst med UV-lys. UV-belysningen er en ekstra sikkerhed. UV-strålerne ødelægger simpelthen DNA'en af eventuelle rester af mikroorganismer. Nu er vandet rent, og det kan ledes over i vandbeholdere. Herfra pumpes vandet ud til vandhaner til stor glæde for os mennesker, som jo er så afhængige af rent vand. Vandrensning kræver strøm, hvorfor der også følger en generator med til hvert anlæg. De omkring 40 anlæg er blevet sat op i Indonesien og i Sri Lanka, og de er ikke alle lige store, men de producerer alt lige fra 1.000 liter til 10.000 liter i timen. Anlægget her laver omkring 1.500 liter i timen, og forsyner omkring 2.500 mennesker med rent vand hver dag. Når Beredskabsstyrelsen eller Forsvaret har sat et anlæg op, underviser de lokale folk i, hvordan drikkevandsanlæg og generator vedligeholdes. Water out on the grass for 10 minutes. Everything is written here. Yeah, this is all yours, isn't it? Yes, all. Når først anlægget er sat op, er det de lokale, der selv driver det videre. Og det var et par stolte danskere, der overdrog anlægget til indoneserne. Jeg har det simpelthen så godt. Altså, jeg må sige, at man kan godt blive lidt rørt af at se alle de her mennesker stå og få noget rent drikkevand ud fra de anlæg, som vi har fået her. Noget flodvand ind i den anden ende, og så noget rent drikkevand ind i den ene ende, og så drikkevand ud i den anden ende. Det er virkelig noget, der rører en. Det man er kommet for. Det er det, vi har arbejdet på, og nu er det lykkes, og der står en masse mennesker her og tapper vand af det. Det kan ikke blive bedre. Det er den bedste eksamen, man kan få. Forsvaret og Beredskabsstyrelsen har sat i alt 40 drikkevandsanlæg op i henholdsvis Indonesien og Sri Lanka.